Sommerhus er ikke noget for dig. Med forbindelse med rejse, spil og leg. Hvis vi gamle, vi panikker over nutidens teknikker, ved vi godt, at vi kan ringe efter dig. Ja, i mit held og lykke på din vej. Det er skønt, at vi får lov at følge dig. Giv nu fortsat for det herligt, siger vi begge, hvem der kærligt. Nu skal alle råbe højt, hurra for dig. Emil, han længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Og ved du hvad, Emil? Du skal lige have suse fra Vestland. Ja, suse fra Limfjorden. Selvom han ikke er. Så er det. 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 Så er det